Så har vi mandag. I går har jeg været afsted en uge. Lige stået op i min camp her. Meget hyggelig camp. Ligger som sædvanligt ikke så langt fra E45. Teltet der har lige taget oversejlet af. Ligger lige og tørrer lidt. Faktisk rigtig hyggeligt sted. Når bilerne ikke drøner forbi, så har jeg kunnet ligge og høre floden eller åen. Som klukker nok, så lystigt hernede. Og det er rigtig hyggeligt. Der har desværre været flere myg og de der små mærkelige bugs. De der små der, jeg tror ikke de bider, men de er skide irriterende. De går efter øjne, næse og øre. Så man bliver idiot af dem på et tidspunkt. Men det er dagens kæb. Det er mandag. Bruger ikke til Østersøj på et løb af 2 dage. Terrænet er blevet ret hårdt, synes jeg. Der er mange op ad bakke, men nu er der ikke mere batteri, så nu vil jeg løbe.